Karsten. Her er din nye skole, Karsten. Er flot, ikke? Tag dine ting, Karsten. Nej, Karsten, den skal du ikke have med. Nej, ikke i dag. Nej, læg hjørnet ned. Kom. Nej, ikke hjørnet. Hjørnet skal ikke med. Kom. Ja, skal du se, Karsten. Jeg flytter dig op til klasselokalet nu, ikke? Men prøv at sætte om, se om du kan lære vejen også, ikke? Det kan være rigtig, rigtig godt. Ej, Karsten. Så, Karsten, han gør jo ikke noget. Karsten, hvad laver du? Karsten, du må ellers se at komme væk. Karsten, sæt om, så. Vi skal op i klassen. Stille, så. Han gør ikke noget. Så er vi her, Karsten. Goddag. Ja, goddag. Det må så være Karsten, antager jeg. Kan du sige pænt hej, Karsten? Ja, velkommen til. Ja, kan du klare ham selv herfra? Ja, jeg skal nok tage med ham. Smut dig bare. Godt. Vi ses senere, Karsten. Jeg henter dig klokken 4, ikke? Opfør dig ordentligt. Ja, du kan bare tage plads, Karsten. Ja, vi er i gang med at lave klang. Vi er godt lang. Hvis I kigger her, så kan vi se, at klokken, den lille viser. 1, 2, 3. Karsten, du skal sidde derinde for en her. Ja, det der, ja. Ja, Karsten, du skal lige have papir og blyant frem, så hvis du lige kunne tage det frem. Hvem kaster mykser? Og Vedmer, du skulle da ikke bare... Du er altså en kast. Og jeg var væk, Mike. Det var Karsten, den lukkehals. Tænk den op, så er det ude, siger Gurt, uden for dig nu! Åh ja, jeg gjorde ikke noget! Ja, skal vi komme videre med klokken? Godt, jeg deler lige nogle opgaver ud, hvor I skal besvare, hvad klokken er. Ja, nu får jeg se, Brian. Og Kasper! Okay, hvis vi kigger på det første billede. Joachim, hvad er klokken på det første billede? Det er rigtigt, Joachim. Du bliver bedre og bedre. Det smager godt. Karsten, hvad er klokken på det andet billede? Bæ. Hvad siger du? Flæbe. Jeg husker ikke, Karsten. Jeg forstod det ikke. Hvad siger du? Hvad er klokken på det andet billede, spørger jeg? Der er bag. Ja, Karsten, hvor er dit penalhus egentlig? Ja, hvad er det? Ja. Jamen, du skal have et penal, så får du mit. Ja, hvad så, Karsten? Hvis den lille viser, så slår på 5, og den store på 12. Hvad er klokken så? Nej, okay. Vi tager en lille ord. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at den lille viser, den peger mod 2 og 3. Og samtidig den store viser peger mod 12, ikke? Og det betyder jo så selvfølgelig, at det kan man jo slet ikke. At klokken er 2 eller 3. Det kan være meget forskelligt. Elsa, prøv lige at se, hvad Karsten gør. Hvad så stille, Joachim? Jeg giver ikke op af det brak. Men det handler om, at du gør det her. Hey, Brian, skal vi ikke få et brak her? Hej, Karsten. Skal vi ikke spille basket? Hvad fanden laver du, mand?